Skal du ikke se, hvad tigeren laver der om bagved dig? Det er lidt underligt at have en tiger der i nakken. Jeg kan nok se, at det er imponeret. Hannibal. It ain't no thing, siger Storm. Nej, det er helt upåvirket af. Kunne jeg bare få en død? Der er også en til ham, ja, hva'? Men nu kommer der en mere. De står med lidt flot tænder over. Det ligger til noget om ugen, hva'? Det ligger steg, der sidder der.